Hallo, velkommen. Så har vi fået Anders tilbage fra mine turen, og han har valgt at bygge imellem mig og Steven, fordi han havde to valg. Han havde imellem mig og Steven. Eller, eller imellem mig og Steven. Så han valgte imellem mig og Steven. Så Diego han har fået imellem mig og Steven. Den anden imellem mig og Steven. Make sense? Det var crazy. Så. Det var også crazy. Det er, jeg tænker, at du ved godt, det her, der imellem os, det her bjerg noget. Det fjerner vi senere. Really? Så det ikke ser dumt ud. Ja. Se det her. Ud. Hvorfor noget? Hvis du kigger på mig her. Hvis du husker, kommer til at være her mellem det her bjerg her. Det kommer, det, ja, mit, det kommer også til at gå op igennem. Det er derfor, at der er vand eller nogen pisse noget. Det er også der, jeg tænkte, det fjerner vi bare senere, når det er. Way senere. Nå. Ja, ja. Jo, jo. Nå. Hvad er kravene til at bygge det her? Hvad skal det være i huset? Det skal bare være træ, jo. Okay, så der skal ikke være noget specielt indeni? Det rum og pisse, der er masser af rum. Og klar, Anders. du skal have et workroom, trophy room, soveværelse, kitchen, storage room, audience chamber. Og 2-4 rum ud over det. Okay. Og det må gerne være udendørs og indendørs. Du må gerne have en træfarm, for eksempel. På din anden grund. Så. Ja, ja. Den er fornøjet. Shit. Jeg vil ikke begynde at bygge med uld. Hvis jeg begynder at bygge med uld, så skal jeg shear, og det skal jeg bruge iron til. Så det er GG. Nå, jeg kan godt huske klar til det. Jeg bliver simpelthen nødt til at gå ud og finde noget fucking træ. Hva? Hvorfor noget træ? Jeg vil have mit ghostwood. Det var der over i ved, over ved Outlier 1 eller 2 eller hvad fanden er. Jeg ved, der er magical wood her om bagved. Ja. Der er magical forest ting, whatever. Så nu begynder mit hus at begynde at ligne nu. Ah, jeg skal have mere træ. Okay, jeg begynder altså bare at gøre det til dag, hver gang at det begynder at blive mørkt. Fordi jeg gider ikke til at vende på de tre andre. Nej, men havde de ikke været på serveren, så vi jo sovet med det samme. Ja. Og vi flytter så også serveren, tror jeg. Flytter til en anden ny IP, så hvis vi fucker op, så er det os, der fucker op. Hvis de fucker op, så fucker de op. Ja. Så der kommer til at købe to server. Au, har vi ikke mere, Oakwood? Du kunne lige tage en klump med mig, jeg har lige været den der høstens stack, men du er der så. Gør du godt lyst til? Jamen, det har vi ikke gjort, eller hvad? Nej. Fanden er min timeset det? Ja, men jeg plantede noget birkwood over ved træfarmen, fordi det skulle jeg bruge til mit hus, og det havde vi ikke særlig meget af. Så det var derfor. Jeg hugger lige noget birchwood. Skal jeg bruge en del? Du er bare fyrt over kisten, hvis der er. Ja, præcis. Okay, min FPS den hopper den til lige nu. Og så bare lavet om til Oak her bagefter, den lige ved sådan en masse saplings, hvis jeg ikke tager det med. Ej, det har jeg ikke. Det bliver nice det her, det bliver... Det er fedt sådan at i princippet lave en modded let's play, uden wow, okay, lige forsvinder hurtigt. Uden i princippet, at der er nogen modded bygninger nu. Der er ikke noget sådan, vi har haft... Okay, vi har haft... tidligere, vi har haft silverwood træer, vi har haft rubber trees, men det er også det. Det er nice. Det synes fuck jeg også. Nice. Nej, jeg fik en sapling ud af det lort her. Der var en sapling der. Jeg synes, det er også på Minecraft på den her måde, i forhold til det normale der. Ja, fordi der er hele tiden noget, du skal her, og du tonser ikke frem. Jeg elsker, at vi har en kiste med ting, vi ikke må bruge endnu. Rotten... Eller ikke rotten, men rot kød. Eller vi må selvfølgelig godt bruge det, men vi kan ikke... Jeg vil ikke spise det. Nej, god fornøjelse. Ja, præcis. Eucalyptus wood. The pink wood. Har vi flere af de der... Der. Oak. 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 Sådan der. Vores straf har man sat til oak mode. Ja. Sådan der. Oak mode. Ja. Marble, det må vi vel heller ikke bruge, må vi? Nope. Nej. Du må kun bruge træ. Træ og uld, vil jeg våge at påstå. Fordi uld er bare taget fra forrige. Eller cotton.
Der var der mere oak, jo. Er det ikke okay mere, hvis jeg lige planter nogle oak saplings her? Ja, jo. Det kan vi da sådan hurtigt at bruge, end at løbe derover. Er der ikke noget krav om... Kan der ikke være to mellemrum? Det ved jeg ikke. Jeg plantede dem bare. Ej, jeg ved det ikke, Jo, du skal. God damn kids. Han er ældre end dig. Sådan der. Mit hus, det allerede har en front der. Det er så godt det. Jeg føler ikke, jeg har så meget plads her at arbejde med. Min tankegang, det gør... Altså, jeg tænker, at jeg skal bygge et mega flot hus, men når det er færdigt, så er det bare tudegrimt, og det er helt hjernedødt. Altså... For min skyld må du gerne bygge mere end de 20. Jeg ved ikke... For mig der tænker jeg bare mega moderne, så når det endelig bliver bygget, så ligner det bare skrald. Jeg vil ikke noget, der bare er kastet op, og så er det bare... Så er det nogle random blocks. Hvorfor så grim at høre på, men... Så ligner det bare skrald. Hvorfor ligner det skrald, det her? Jamen, det var så grimt, jeg har aldrig været god til at bygge. Nå! Jeg tror, det var fordi, du ikke har plads nok. Sådan der. Ja, til min tankegang, så er jeg ikke pladsen af. Så er et vindue i her. Jeg kan ikke lave fucking glas endnu, mand. Jeg kan ikke lave vinduer. Jo, jeg kan lave... Nej, jeg gider ikke lave huller. Du laver det bare med... Du kan lave... Wow! Fence? Er det rigtigt, fence? Det fortsætter det ser ret cool ud. Det er jeg bestemt, man gør med mig. Ja, det tænker jeg også godt så. Der er et krav i næste challenge, at alle vinduehuller skal laves med glas. Men det kan man bare erstatte, jo. Det er jo ingen på. Hvis jeg fjerner det her crap... Du skulle tage et pænt mit hus. Vi kan nu bare fjerne det. Fjerner vi det her lort? Det kunne godt bygge sådan, det kunne godt lave sådan en tekst, der sådan, hver gang, at en log lå på siden imellem to forskellige pegne, så ville den lave sådan en hjørne, det ville se nice ud. Men fuck it. Jeg har fået lavet en front på mit hus. Når man så går ind ad døren, så er der bare dirt. Det er bare en kun front. Så, lad os se. Skal den her vel bare fortsætte? Jeg har lidt block delay. Block delay. Men nu er buller ikke på længere, så er der kun så er der en mindre på. Den her busk her, ikke? Jeg er ikke helt sikker på, at det er træ. Jeg tror ikke, det er træ. Det er det heller ikke. Det var busk, eller hvad? Det er fucking bare busk. Hopseed leaves. Det ville være svært, hvis man kunne få det der busk der. Kan du sagtens med en hoe, eller hvad hedder det, nej, det er sgu træ. Sorry. Blok. Og du vil have sagt shear. Ja, shear. Så, busk. Forsvind! Elsker det mod, der gør, at buske forsvinder, når alle træet er væk. I love it. Sådan der. Træet er vokset, så der skal gå mod kun være et stykke plads. Jo, de kan vokse i hvert fald. Bum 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 bum. Den her side skal jo ikke engang være der. Jeg har glemt at sætte tiden i gang. Den her episode kommer til at blive lidt længere end de andre. Jeg glæder mig til, at vi kommer ud af det her træt tid, så vi kan få nogle bedre tools. Du er ikke klage for at vi ingen. Det var hurtigt, du begyndte at beklage dig over det i hvert fald. Ej, jeg glæder mig til at komme videre, så vi kan finde en træt tools. Come on, tools. For real. For reals, man. Sådan der. Man kæft, man, det var en lot af deres stage, så lad os komme videre. Så lige med en klump i halsen og en tår i øjen. Lol. Hvis nu man tænker i logiske tankegange, i virkeligheden, hvis man siger, at man har elektroniske tools, elektriske hedder det, elektroniske, elektriske tools, ja, i sit arbejdsrum, ikke, så vil man jo have soveværelset længst væk fra det.
Det giver god mening, gør det ikke? Ja. Okay. Hvad siger du, Parter? Hvad fuck siger du til mig? Vi vil godt have vinduer på 3, så det vil sige, at den skal være 5, og så sådan en der. 5. 4, 5. Sådan der. Oh shit. Nu er jeg faktisk nået til min... lort. Nå, jeg kommer til at bygge lidt for langt ud, Steven, sorry. Men... God damn it, kid. Lol. 1, 2, 3, 4, 5 og 1. Sådan der. Det var ikke meget. Og skal vi den her vej igen? There's so many beautiful trees out here. Yes. I want them all. Ej, fuck, jeg bygger direkte ind i det der lortetræ. Eukalyptus-træ. God damn it, my fuck, det var pis. Det gider jeg ikke begynde at arbejde med. Det kan jeg forstå, det gider jeg ikke, men jeg skal fjerne det også, det fucking er der. Men det er sådan noget, vi plejer for Anders til. Anders? Ja. Mr. Woodcutter, vinedigger, det hele. Vi skal have Kim i med i den her challenge, mand. Nej, Mr. Quarry. Please sige den her åbning, så passer med 5. 1, 2, 3, 4, 5. Perfekt. Det passer. Mon ami. Mamma mia. Hvor kom det? Wow, what the fuck, man? I need more oak. Nu skal jeg faktisk have flækket et bjerg her. Uh-oh. Nu skal jeg have flækket alt det lort. Nej, det gør jeg kraftigt off camera. Det gider ikke til nu. Bygger resten af huset først. Men jeg skal i hvert fald... Her må til. Ja, eller skal jeg? Åh, oh, det er forkert træsort. Kender det der med, at man bare kommer til at sætte den helt forkerte træsort i sit hus? Nej, det kender jeg ikke. Gør jeg ikke. Eller altid perfekt. Aldrig nogen fejl. Du skal ikke lugte røven. Oh. Så har hun bare med det samme. Jamen, lige på træsort. Nope. Så. Men jeg har kun udvidet med 6 blokke. Bla bla bla. Hvad? Det er bare fucking reklamer. Bla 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 bla. Det er det der, når man gamer lidt for meget sammen. Ja, det tror jeg på. Wow. Hold. Plus en attack har min skål. My god, with blah blah on it. Ej. So much blah blah. Blah. Den er lidt så træt. Jeg gætter på den her challenge, eller den her challenge kommer til at tage ret lang tid. Det er også mere hyggeligt, for nu kan du bygge med træen, så er altid sådan meget flottere. Ja. Og senere hen skal vi opgradere med sten og sådan noget også. Og så vi må stadig bruge iron og sådan noget og tænd i næste stage. Må vi ikke? Nej, det er mange stages er der. Der er 7. Åh, god, jeg ved så ikke, hvad jeg kaster mod i. Nej! Det der, det kommer med sten. Der kommer rigtig, der skal til at lave miner og alt muligt mærkeligt. Den, som jeg allerede er i gang med. Ja, og har du allerede gået i gang, ja? Ja, det er jo den der over i farm. Den har du ikke været over at kigge på endnu. Jeg har faktisk ikke. En flotte mine.
Bla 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 bla. Bla bla bla. Oh, det var den rigtige træsort. Kender man, man tror, man kommer til at sætte den forkerte træsort. Sådan der. Bla. Altså med det her plan. Nå, hvordan begynder jeres hus at se ud? Anders han bygger... Men det bliver good shit, når det er færdigt. Good shit. Ja, det ser ret nice ud indtil videre. Det ser lånet. Det kan vi ikke fjerne det fucking eukalyptustræ, mand. Jeg kan så ikke se Stevens hus, fordi der er træ i vejen nu. Det er mega, jeg er kommet ind i så et grantetræ, det er virkelig nederen. Og jeg kan bare ikke se igennem de her blade her. Oh my god, Anders. Bla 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 bla. Oh my god. Nu vil jeg starte den af. No! Okay, jeg har placeret en der. Make a day, Potter. Make a day. Sådan. Det var lige det day song. Så kan jeg så fortælle jer, at Julie Casilla og Natalie Lars har bedt om at blive medlem af en gruppe på Facebook. Og dem? Ja. All friends. All old, old friends. Ingen anelse, hvem det er. Jeg har ikke. Sådan der! Hold kæft, hvor ser det genialt ud, mand. Bla bla bla. Put on Rampage. Put on Rampage med det byggeri her, men det er fandme længe, siden jeg har bygget, skal lige siges. Så. Det er jo også sagt. Der var kul her. En. Ingen kul. Havde jeg ikke et crafting table et sted? Udenfor? Jo. Jeg har noget i kisten, er det ikke? Jeg har et oppe af mig også. Jeg gider ikke selv løbe hele vejen derned hver gang. Mangler en anden lock her, og det irriterer mig. Det er dejligt, at de har bladet, at de forsvinder så hurtigt, fordi så kan man se, hvor mange af den der åndssvage lock, der altid gemmer sig. Ja, det er rigtig dejligt. For hver challenge efter den her, skal vi ud i den anden by at bygge hver gang. Så når vi er færdige med at bygge i den her by, så skal vi over og bygge et eller andet i den næste by. Der er meget træ. Jeg skal farmes. Ja. Så der kommer nok til at tage... De har nok ret med, at det kommer til at tage et par måneder. Det er jo også helt fint med. Ja. Bortset fra, at du skal gå om 40 minutter. Bla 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 bla. Jeg skal gå på det tidspunkt. Bla bla bla. Det var så fucking sjovt længere. Nu skal jeg faktisk bruge mere træ. Har du hugget en masse træ eller hvad? Wow, jeg kan faktisk få skade af at gå på min egen terrasse. Meget nice. Junklewood. Fuck junklewood. Nå. Det var så den økse. Der er du i gang med at crafte noget her til mig, Potter. Tak. Lols. Skal du lade være med? Sådan der, mand. Det var dejligt, du lige gad at lade sig forsøge der til mig. Ja, det er godt. Skal du have en anden gang? Så, jeg kan fandme få tømme mit inventory. Jeg skal bare have 3. Hvad er det, man kan se? Den samme, når det plejer man ikke at kunne i det der lille crafting table. Nej, det er fordi det er et andet mod. Det er det der exact mod. Jeg ved ikke lige, hvad det gør. Andet end det der. Og det er dit hus, jeg vil fjerne her. Det bliver nice, det der, Steven, tror jeg. Mig og Anders' hus kommer til at ligne meget hinanden. I træsort. Men det bliver det vildeste, når det er færdigt. Og det, hvis det gør. Og det tror du ikke, mit gør også, eller hvad? Det tror jeg ikke, det gør. Altså, det kommer til at se nice ud hernede fra, hvis man kommer til at stå her. Hvis borgerne lige står der på et tidspunkt, så kan de lige nyde, så skal man pakke. Så når de står der, så kan de lige nyde øjeblikket. Jeg tror, at jeg får lidt problemer med min størrelse af huset, men det skal jeg nok fikse. Du kan bare udvide lidt, jo. Jeg har udvidet 6 blokke.
Ej, værste. Ej, så er der kun plads til det hele. Det tror jeg, det bliver det værste. Jeg er lidt bange for, at det hus her faktisk bliver lidt for... Jeg er ret sikker på, at jeg bygger en anden etage. Altså, man kan også se, at det du har der, det er jo sådan et meget borgervenligt hus. Hvor det er sådan lidt mere for de avancerede mennesker i byen. Siger du, at mit hus er for dumme mennesker, eller hvad? Men det er for at tage på plads. Det var det, jeg hørte. Det var det, jeg hørte også. Var du dumme, det er et hus for dig. Og de andre dumme mennesker. What the fuck, man? Hvad sker der for det, man? Hvorfor er de her blade ikke forsvinder? Der var en der. Så, forsvind! Lorte blade. Det er for stupid, huh, punk? Jeg skal bare sige, at det er et dyrt hotel, og så på det til et lidt billigere hotel. What the fuck? Det lyder lidt bedre end det andet. Du har kun bjælker. Det er færdigt. Jeg har guld at gå på, mand. Ah, ikke helt. Det er godt trængende til at få lidt jord under fødderne. Ja, for det her er der på et godt hotel, jo. For kloge mennesker har jo jord. Altså, dine mennesker har jord i hovedet. Mine, de har jord under fødderne. Svin, mand. Hashtag fuck Anders. Sådan der. Nu har jeg lige en lille træfarm til dig, Anders. Jeg fik tre fuck, eller seks fucking tre ud af det. Wow. Nice one. Kan jeg faktisk få lavet... Nej, det kan jeg ikke. Jeg er nu kommet til det øjeblik, hvor mit hus er lige en skrald, for ikke aner, hvad jeg skal lave. Hvorfor bliver de her blade ved at være med? Sådan der. Og de bliver stadigvæk ved med at være der. Du har et ø, ja. Jeg tror også godt, at vi kan stoppe episoden her nu, tror jeg. Tror jeg, det passer meget godt med tiden. Ja. Det er fordi, jeg er ved at tælle på dig. Du kan slet ikke snakke til mig, når jeg tæller. Sorry. What the fuck? Ja nok. Men jeg tror, vi stopper episoden her, og så vil vi se dem til næste gang. Til næste gang, på ud. Yes, man. Hallo. Hallo.